Hvad så du? Jeg vil lukke. Jeg lukker. Jeg lukker. Jeg lukker. Hvad lager du da? Jeg lager nysse. Masse. Jeg lukker. Nysse. Jeg mørk. Jeg mørk. Inne der. Så jeg lukker. Så lukker. Jeg lukker. Jeg lukker. Lagde du det? Så flinks du er. Skal mamma se, eller? Ja, ja. Skal vi se hva du har lagd? Ja, nisse. Har du lagd nisse nede der? Ja. Så fin. Jeg lager nisse. Ja. Jeg lager med votter. Lagde du dem med votter? Ja.